fortælle jer lidt om vejrtrækningen, hvordan den fungerer, og hvorfor at det er et rigtig vigtigt værktøj for os. Så en kort præsentation af mig selv, det er, at jeg hedder Thomas, og jeg har arbejdet de sidste 14 år i jobcentrene, hvor jeg har arbejdet med mennesker, som er blevet ramt af stress og faktisk har mistet alt og mistet deres job, og dem har jeg så hjulpet med at komme tilbage på fode. De sidste 7 år har jeg så gået i erhvervslivet og begyndt at hjælpe virksomheder, både med at forebygge stress, men samtidig også hjælpe deres medarbejdere, som er gået ned med stress. Og det jeg kommer til at fortælle lidt om, det er også forebyggelsesdelen, fordi vi er rigtig gode til at arbejde med reparation i Danmark, men det er en dyr en. I stedet for skal vi fokusere meget mere på forebyggelsesdelen. Så det er noget af det, jeg kommer til at fortælle lidt om. Så 3 ting, som I får ud af det her, forhåbentlig, det er lære, hvordan I får styr på jeres vejrtrækning, og hvordan I kan bruge det, sådan så I både kan performe bedre, og samtidig også kan få den her større opmærksomhed på jeres arbejde, og også vigtigst af alt, lære, hvordan I får holdt nogle pauser. Så det er sådan nogle lidt af de ting, som jeg vil komme ind på de næste halve time. I skal forestille jer, at det her det er sådan en smagsprøve på, hvordan det er, fordi normalt, når jeg er ude i virksomhederne, så laver jeg jo det her foredrag på 60-75 minutter. Så det er lidt en bouillonterning i stedet for her, at I får en smagsprøve på, hvordan det er. Men bare roligt, I skal nok få mærket på jeres krop, hvordan det er at få lavet det her bevidst vejrtrækning. En sabeltiger, det går ikke ud fra, at der er mange af jer, der har mødt på det sidste. Det regner jeg i hvert fald ikke med. Men det er sådan, vores hjerne den reagerer. Den scanner hele tiden rundt omkring for fare, og så har vi en rød knap, der hedder amygdala, som er vores frygtcenter. Og udfordringen er, at den står mange gange rigtig og klapper her for at simpelthen at kigge efter fare. Og en måde, man kan slukke den knap på, det er ved at bruge sin vejrtrækning. Så det kommer jeg sådan lidt ind på nu her. Så noget af det vigtigste at tænke på det her, det er, når man bliver jagtet af en sabeltiger, selvfølgelig kun i overført betydning, så er urhjernen i kamp-flugt-mode. Og det der så sker der, så tænker den kun på kamp, flugt eller at spille død. Og det der så samtidig sker, det er, at den moderne del af hjernen, den lukker ned. Så derfor kan man ikke være kreativ, man kan ikke være empatisk, man kan ikke være særlig lyttende, når man bliver jagtet af en sabeltiger, fordi det har man simpelthen ikke overskud til. Og det er det, der sker i vores samfund i dag. Vi får så mange impulser, vi er så meget på hele tiden, at vores hjerne den er simpelthen i overload, kan man sige. Men heldigvis så har man en ting, som kan ændre på det her, og det er vejrtrækningen. Så vores autonome nervesystem, det er det, der styrer vores vejrtrækning, og den er delt op i 2 dele. Der er det parasympatiske, som er ro, hvile og fordøjelse, og i den anden ende her, der er der det, der hedder sympaticus, og det er vores kamp-flugt-mode. Og vi skulle helst være rigtig meget over her i hvile og ro og fordøjelse osv. Det er vi bare ikke. Vi kører rigtig meget over her på speederen, hvor det hele går hurtigt. Vi skal have mails, vi skal snakke i telefon, og det hele kører sådan lidt på overload. Så den måde, man kan komme ned i sit nervesystem og få lidt ro på, det er at lave nogle vejrtrækningsøvelser. Så nu skal vi til at lave den første øvelse, og den første øvelse, det er, hvor jeg går lige tilbage, så I kan se her, I holder jer lige her på maven, og så sætter I en tommelfinger op foran det ene næsebor, og så skal I tage en dyb indånding, og den dybe indånding, den skal foregå i maven, det vil sige, at jeres mave, den skal gå udad. Jeg prøver lige at vise, hvordan det ser ud.
Så på en indånding skal maven gøre sådan her. Og så holder man det nogle sekunder, og så puster man stille og roligt ud. Så holde for det ene næsebor, tag en dyb indånding, hold det i 4 sekunder, og så pust stille og roligt ud i næseboret. Og det er stille og roligt, men det er vigtigt, at I holder på maven, så I mærker, at maven den går udad på en indånding og ind på en udånding. Jeg håber, det giver mening, og vi kører lige nu her 2 minutter på hvert næsebor. Stille og roligt med vejrtrækning i næsen her. Og jeg holder øje med tiden, og vi starter bare nu her. Så en indånding i det ene næsebor. Hold det i nogle sekunder. Og pust ud. Stille og roligt. Bare få en stille og rolig rytme. Og der er fokus på en stille og rolig indånding i næsen. Hold det i nogle sekunder. Og pust ud stille og roligt i næsen. Så indånding i næsen. Stille og roligt. Hold den i nogle sekunder. Og så pust ud stille og roligt. Også i næsen. Jeg holder øje med tiden her. Om et øjeblik, om 1 minut, så skifter I næsebor. Så indånding, stille og roligt. Udånding, stille og roligt. Ja, og så prøver vi at skifte til det andet næsebor. Så luk det ene næsebor. Tag en indånding, stille og roligt i næsen. Hold det i nogle sekunder. Og så pust ud. Stille og roligt igen. Den kører vi lige et par minutter. Vi starter bare. Indånding i næsen. Vigtigt, og den hånd I ikke bruger på næsen, hold den på maven, sådan så I mærker den her kropslige, at I kommer ned i maven og får vejrtrækningen derned, for det er det vigtigt at komme ned. Så indånding, stille og roligt. Hold den nogle sekunder, og så udånding. Bare stille og rolig indånding i næsen. Lige 1 minut endnu.
Ja, så stopper vi op. For dem af jer, som har lyst til det, må I gerne sætte kamera på, men bare ikke lyd på, fordi så kan jeg lige holde lidt øje med, om I også får gjort det på den rigtige måde. Så det må I gerne lige gøre, hvis I har lige mulighed for det. Det, der meget gerne skulle ske nu her, det var, at I er lidt mere rolige, end I var lige før vi startede. Grunden til, at det er vigtigt at bruge næsen til vejrtrækningen og ikke munden, som rigtig mange gør, det er, at der sker mange forskellige ting i næsen. Så man kan sige, når man trækker vejret i næsen, så for det første så bliver luften filtreret i næsen. Der bliver tilsat antibakteriel, det vil sige, at den slår vira ihjel, og samtidig bliver der tilsat noget, der hedder nitrogenoxid, og nitrogenoxiden, den er karudvidende. Det vil sige, når I trækker vejret i næsen, så for det første holder I jer i det parasympatiske, som er ro, hvile, fordøjelse, men for det andet, så kommer I også længere ned i jeres luftveje, ned i noget, der hedder alveolerne, som er nogle små luftsække, og det gør, at ilten bliver bedre fordelt ud i musklerne. Så det er derfor, at det er så vigtigt at bruge næsen. Før i tiden, der sagde man det her, at hvis folk var gået ned med stress, så skulle de træne, og de skulle løbe en tur. Det har man fundet ud af i dag, at det er ikke måden at gøre det på. Fordi hvis man for eksempel er ude at løbe, så 95% af dem, der er ude at løbe, de løber sådan her. Det vil sige, at de laver en hyperventilering. Og når du laver en hyperventilering, så skaber du igen alle de her stresshormoner, som vi gerne vil væk fra. Det vil sige, så skaber du adrenalin i kroppen, du skaber noradrenalin i kroppen, og du skaber kortisol. Og det er alle sammen stresshormoner, som vi gerne vil have væk fra kroppen. Hvis man begynder at blive ramt af stress, så begynder man at få hjertebanken, man begynder at glemme ting, og man begynder at få en dårlig søvn. Der er jo omkring 35-40% af danskerne svarer i undersøgelser, at de sover dårligt om natten. Og det er en af de her onde cirkler, fordi kan man sige, når man sover dårligt om natten, jamen så bliver ens dag, næste dag, så bliver den også dårlig, og så kører man lidt i den her onde cirkel. Så det er det, der er så vigtigt med vejrtrækning i næsen, det er, at du simpelthen også får varmet luften op. Nu er det jo rigtig godt vejr for årstiden nu her, men hvis man for eksempel er ude og gå en tur, og det er 0 grader varmt, og man trækker vejret i munden, jamen så får man 0 grader varmt luft eller kold luft ned i lungerne. Trækker man vejret i næsen, så bliver det varmet op til lungerne, og så kommer det ned i lungerne med 37 grader. Og folk kender det jo sikkert, når de er ude at løbe eller gå om vinteren, så gør det rigtig ondt i luftvejene, fordi man får den her kolde luft ned. Det kommer ikke til at ske, hvis man bruger sin næse. Saunagus er også ved at blive rigtig populært rundt omkring. Sidder du i en sauna og trækker vejret i næsen, så bliver det kølet ned, sådan så det er 37 grader varmt, når det rammer dine lunger. Så det er rigtig vigtigt at bruge den her næsen til vejrtrækningen her. Jeg håber, det giver mening, de ting, jeg siger her. En anden ting, som også er vigtigt her, og det viser jeg også lige nu her, det er mellemgulvet. Så jeg kan lige prøve at se på min mave her. Når jeg tager en indånding, hvordan min mave går udad. Og så går den ind igen på en udånding. Så maven skal altid gå ud på en indånding og ind på en udånding. Og det gør de fleste forkert, fordi de fleste trækker vejret heroppe i brystkassen. Man kan sige, når man trækker vejret 20-25.000 gange om dagen, og hvis man gør det sådan her med op her i skuldrene, jamen så får man rigtig mange spændingshovedpiner, ondt i skuldrene og ondt i lænden. Rigtig mange har også ondt i lænden, og diafragmaet går faktisk hele vejen rundt på lænden også, så hvis man får trukket vejret rigtigt i maven,
så vil man også kunne mærke det over på sin lænd. Så det er også en god måde at lige at få trukket vejret, fordi det går faktisk rigtig dybt i både i maven og i tarmsystemet, men også fysisk ude i musklerne. Så det er en af de gode måder også at få gjort de her ting her. En anden ting, som er vigtigt, også med den her næsevejrtrækning, det er CO2. Fordi når vi laver en udånding, så udånder vi CO2. Men CO2 har vi brug for at have i kroppen, fordi CO2 det er også karudvidende. Det vil sige igen, det bliver bedre leveret ud i musklerne, ud i vævet, når man laver en langsom udånding. Så det jeg gerne vil have til at gøre nu her, det er at lave en langsom udånding, men den her gang, der bruger vi læberne. Så vi tager en indånding i næsen, stille og roligt, og så puster vi ud sådan her i læberne. Det vil sige smalle læber, som om man ligesom danner en brevkasse eller noget. Så man skal bare stille og roligt puste ud mellem læberne. Så tag en indånding, hold det i 4 sekunder, og så puste ud stille og roligt, men langsomt, sådan så man mærker den her ro. Fordi når man laver en langsom vejrtrækning, så holder man på sin CO2, og det gør igen, at man bliver mere afslappet. Så vi prøver lige at køre den her i nogle minutter her, med at lave den her lange udånding i munden, men med spidse læber. Jeg prøver lige at vise det igen, sådan her. Hold det nogle sekunder, og så sådan her med læberne. Så bare stille og roligt. Forestil jer, at I ligesom er en luftmadras, hvor luften bare stille og roligt bliver trykket ud. Så I kan bare sætte i gang nu her. Så indånding, stille og roligt. Mærk efter i maven, at I kommer ned i maven. Hold den i nogle sekunder, og pust stille og roligt ud med brevkassemunden. Og bare gør det så langsomt som muligt. Vi kører lige i 3-4 minutter på den her. Så en stille og rolig indånding i næsen. Hold den nogle sekunder. Og så med spidse læber. Stille og roligt. Så bare en indånding i næsen. Hold den nogle sekunder. Så bare udånding. Hele pointen med den her øvelse er, at vejrtrækningsfrekvensen skal ned. For jo langsommere vi trækker vejret, jo mere rolig bliver vi. Det vil sige, jo mere parasympatiske bliver vi. Og det er den tilstand, vi skal prøve at ramme. Fordi så er der en balance mellem CO2'en og blodet, og så får vi mere ilt i blodet, og vi vil være i en bedre tilstand. Prøv bare at mærke efter, hvordan roen indfinder sig. Og laver de her lange
udåndinger. Det vi aktiverer nu her, det er bremsen, altså det parasympatiske i nervesystemet, når vi laver de her lange udåndinger. Aarhus Universitet har lavet en stor undersøgelse herhjemme, hvor de fortæller og kommer frem til, at 5 minutters bevidst vejrtrækning om dagen, så kan man måle det på, at man får en lavere blodtryk, man får en lavere puls, og man får en bedre søvn. Og det er 5 minutter, at man skal lave det her om dagen, for at man kan få en målbar effekt. Så det er en lille investering for at få et godt udbytte, kan man sige. Fortsætter bare med at lave den her stille og rolig indånding i næsen. Hold det i nogle sekunder. Og så udånding med spidse læber. Ja, vi stopper bare op lige nu her. En af de andre store udfordringer, der er i vores samfund, det er søvn, og det har der på det sidste været rigtig meget fokus på. Og der er folk derinde, Mads Steffensen fra Mads og Monopolet har skrevet en bog, som man kan læse for at falde i søvn, så den er så skrevet så kedeligt, så man skal falde i søvn på det. Så er der råd om, man skal have koldt i soveværelset, man skal slukke for mobilen, man skal gå i seng på samme tid, og det er jo alle sammen rigtig gode råd, men det er alt sammen en ydre påvirkning. Så det, som jeg synes, man mangler på alt det her, det er, at du har en direkte kontakt til at få slukket for urhjernen. For igen, det er sabeltigeren, der er på spil her, fordi når man lægger sig ned, og når man ikke kan falde i søvn, så er det fordi, at ens urhjerne, den kører på højeste gear, og måden, at man så kan dæmpe den på, det er at blandt andet lave vejrtrækningsøvelser, eller at lave et vejrhold, som vi skal til at prøve nu her. Og vejrholdet, det er faktisk den stærkeste øvelse, man kan lave, hvis man er ved at få et panikanfald, eller hvis man bare har brug for ekstra ro i en situation. Og nu de sidste uger her har der jo kørt PET livvagterne på Danmarks Radio, og det er jo elitestyrker, kan man sige. Og det, jeg sad og så det i går aftes, og det, som jeg bider mærke i, de siger hele tiden, få styr på din vejrtrækning, få styr på din vejrtrækning. Og de arbejder rigtig meget med det her med vejrtrækning, fordi at de kan komme i situationer, hvor de skal gå til en puls på 180 pludselig, og bagefter skal de kunne falde ned og tage de rigtige beslutninger. Så de bliver decideret trænet i at blive stresstestet og se, hvordan at de reagerer med deres vejrtrækning. Så det er vigtigt, at man simpelthen har et højt bundniveau, kan man sige, når man både skal være leder, men også skal performe godt, så er det vigtigt, at man har styr på den her vejrtrækning, fordi det gør, at man får ro i nervesystemet. Så det er bare sådan et eksempel på, at vores bedste politifolk, de bruger det her, og det samme gør de bedste sportsfolk. Og grund til, at de gør det her, det er, fordi det virker, og det har en øjeblikkelig virkning. Så det, jeg vil prøve at få jer til nu her, det er at lave et vejrhold. Det vil sige, at vi holder vejret i 30 sekunder til at starte med, og så, jeg holder øje med tiden, og så trækker vi vejret stille og roligt bagefter i næsen, og så
trækker vi vejret nogle sekunder, og så kører vi lige 3-4 gange. Og det er simpelthen for at se, hvordan I får den her ro, når I holder vejret her. Så måden det foregår på, det er, at man tager en indånding, og det gør man i næsen. Puster man ud, stille og roligt. Og så holder man vejret, når man har lavet udåndingen, så holder man vejret. Og i og med, at jeg ikke ligesom kan se jer alle sammen, så gør vi bare det her. Jeg tæller ned, og så tager jeg en tid, og så stopper vi på de 30 sekunder, og så trækker man vejret lidt, og så kører vi efter en 10-20 sekunder, så kører vi en runde endnu. Så gør jeg klar til at tage en indånding nu her. Og pust ud, stille og roligt. Og så starter jeg tiden nu. Det var 10 sekunder nu. Bare prøv at se, om I kan holde det længe. 20 sekunder nu. Og så rammer vi 30 nu. Så bare stop op. Prøv at trække vejret stille og roligt i næsen. Kør lige lidt tid her, stille og roligt. Prøv bare at mærke den ro, der formentlig kommer i kroppen nu, når I gør det her. Der kan godt være nogen, der synes, det er lidt angstprovokerende at lave det her. Og det er simpelthen fordi, at vi ikke er vant til at holde vejret. Det vil sige, at vi trækker vejret for hurtigt. Og så det er simpelthen en læring i at lære at slappe lidt af og få ens vejrtrækningsfrekvens ned. Så om 5 sekunder, så kører vi lige en runde igen med 30 sekunder, eller med 30 sekunders holdevejret. Så bare gør klar nu til at tage en indånding og en udånding. Og så starter jeg tiden nu. Det var 10 sekunder. Tyve. Og så er vi på 30 sekunder nu. Så tag stille og roligt nu her. Bare træk vejret stille og roligt. Brug gerne næsen. Og så mærk den ro, der kommer. Nogen vil måske opleve nu her, at de havde lidt nemmere ved det anden gang. Og det er typisk sådan, når man kører en 3-4 runder, så kan man trække den længere og længere. Jeg laver et program her om aftenen, hvor jeg kommer op på omkring 1 minut og 40 og holde vejret, og simpelthen sådan i etaper selvfølgelig. Og det gør, at jeg har en Oura-ring på her, som måler min søvn, og jeg kan tydeligt se forskel på, om jeg har lavet de her vejrholdsøvelser, før jeg går i seng, fordi jeg kommer simpelthen i en dybere søvn. Så vejrhold kan man også bruge, hvis man er nervøs på vej ind til et møde, hvis man skal til et samtale, eller simpelthen bare har brug for at få roen. Så det er simpelthen det stærkeste, man kan gøre. Men vi tager lige en runde endnu her. Så gør jeg lige klar til at tage en indånding og en udånding. Og jeg starter tiden nu. ...15 sekunder. 25. Prøv lige at køre den lidt længere, fordi det kan være, der er nogen, der kan holde det lidt længere nu her. Så nu er vi på 30 sekunder. Og
40 sekunder nu, og vi stopper den bare nu her. Jeg håber, at det her det gav mening, og I kan mærke, at I har fået en ro i kroppen. Det er helt klart min anbefaling at bruge det her med at lave vejrhold om aftenen, når man har brug for at falde i søvn, som sagt. De andre her med at trække vejret i næsen, jamen det er en god idé at simpelthen generelt få det etableret i sin hverdag. Så når man sidder og holder et møde eller før et møde, så prøv bare at trække vejret stille og roligt i næsen, for I vil opleve, at I har en større ro, I bliver mere fokuseret, og generelt så er I bare i en bedre balance. Jeg ved jo ikke, hvordan det er ude i jeres virksomheder, men jeg kan fortælle, at de virksomheder, som jeg er ude i, så oplever de en klar stigning i, at folk går ned med stress, og når først folk går ned med stress i afdelingerne, så er der flere, der skal tage over, og så kommer vi ind i sådan her ond cirkel med at blive ramt af stress. På samfundsplan der, så er der jo mange forskellige tal, men nogen siger 30 milliarder om året, og nogen siger mere, og nogen siger mindre. Men der er ingen tvivl om, at det er et stigende problem, både for virksomhederne, for forsikringsselskaberne, og ikke mindst for de mennesker, som bliver berørt, og de familier, der bliver berørt. Jeg har lavet en aftale med OfficeFit, at I får 20% på et forløb med mig, hvis I får booket det i dag. Og Randi skulle meget gerne skrive min e-mail, og ellers så kan I også ringe og booke en samtale, eller skrive en mail og booke en samtale med mig, hvor vi finder ud af, hvis I vil arbejde med det her selvfølgelig, og bruge det strategisk. Men det er helt klart, den tendens jeg ser, det er, at flere og flere større virksomheder går ind og bruger det her strategisk som en forebyggelsesindsats, fordi de kan simpelthen se, at det giver så god mening, fordi der skal kun en medarbejder, som ikke går ned med stress, før at et forløb har tjent sig ind, og virksomheder begynder, eller medarbejdere begynder også at kigge på det her med, hvis der er mange, der går ned med stress i den her virksomhed, så er det måske ikke den virksomhed, jeg skal vælge. Så det er helt klart noget, at der skal prioriteres. Så hvis I synes, at det giver mening, og det er relevant for jer at få stoppet kurven med stress og angst og depression og hvad der nu følger med det her, så skriv endelig til mig, eller ring til mig, så vi kan få en snak om, hvordan jeg kan komme ud og hjælpe jer i jeres virksomheder. Hvis der er spørgsmål, så er det nu, I kan skrive i chatten, eller I må også gerne lige gå på, hvis I vil, men ellers så skriv spørgsmål i chatten, så har jeg lige lidt tid til at svare på de forskellige spørgsmål, hvis der er noget. Ellers så håber jeg, at I synes, det gav mening, og at det er noget, I selvfølgelig vil arbejde videre med i de forskellige virksomheder, som I nu repræsenterer. Så alt var bare snorlige, og der er ikke nogen opfølgende spørgsmål, eller hvordan? Man må også gerne gå på, hvis det er, og stille spørgsmålet. Det kan være helt roligt. Der er en første, der skriver, tak for i dag, fint forløb. Jamen, det er jo super fint. Det var i hvert fald dejligt at høre. Der er en, der spørger her, når du laver vejrstop eller vejrhold, er det så liggende siddende ved sengetid? Det er, jeg bruger det til personligt, så lægger jeg mig ned, og så har jeg en telefon kørende,
hvor jeg bliver guidet i de her øvelser, så den fortæller mig, hvor lang tid jeg skal holde vejret, og så tæller den ned, så den siger 5, 4, 3, hold your breath. Og det er en meget god måde at blive guidet på. Så det er den måde, jeg bruger det. Men man kan jo også lave det siddende eller noget. Det er jo fuldstændig lige meget. Men jeg gør det, fordi jeg gør det som det sidste, før jeg lægger mig til at sove. Så det er den måde, at jeg bruger den på. Hvornår skal man bruge den første øvelse? Altså den første øvelse med næsen, det er en opvarmningsøvelse, jeg siger, man kan bruge. Generelt er min anbefaling at bruge sin næse til vejrtrækningen hele tiden. For det er lige så snart man bruger sin vejrtrækning i munden, så aktiverer man speederen, og lige så snart man bruger sin vejrtrækning i næsen, så aktiverer man bremsen, altså det parasympatiske. Så som generelt, så skal man bruge sin næse hele tiden, så meget man nu kan. Jeg er ude at løbe, så løber jeg det langsommere, sådan så at jeg kan trække vejret og kun bruge min næse. Så det er et spørgsmål om træning. Jeg sover også med plaster for munden, og det gør jeg hver nat, og har gjort det de sidste 7 år. Og det gør, at jeg sover meget bedre om natten. Og min kone for eksempel, hun havde bihulebetændelse hver vinter. Det varede sådan cirka 1 måned til 1,5. Og siden hun begyndte at sove med tape for munden, og det er noget, der hedder Micropore, man køber på apoteket til 30 kroner. Og siden da har hun ikke haft bihulebetændelse. Så det er en rigtig god måde, og så får man 8 timers gratis træning. Så det er bare at tage på, og så sove med det. Så det er rigtig godt. Der er en anden, der skriver tak for øvelserne. Jamen velkommen. Fungerer det bedst at trække vejret gennem det samme næsebor, derefter skifte, eller kan man veksle mellem det ene og det andet skiftevis, og gøre det en forskel? Tak for et fedt webinar. Det er en god måde at skifte faktisk, så tage en indånding i det ene, og så puste ud i det andet. Det kan man godt gøre. For nemhedens skyld, når nu vi står her online, så gør jeg bare, at man gør det på den her måde. Men ellers så hedder det monovekslende åndedræt, og der gør man netop sådan her. Indånding i det ene, og udånding i det andet. Så skifter man så. Men hele pointen med at lave den her vejrtrækning, det er for at træne næsen i at blive bedre til at trække vejret. Så det er en opvarmningsøvelse, men generelt vil jeg anbefale, at man bruger sin næse hele tiden. Så meget som muligt. Hvis man er ude at løbe en hurtig spurt, så kan man ikke til starten med at gøre det, men ellers så er det vejrtrækningen i næsen så meget som muligt, fordi det er det bedste, og så er du hele tiden i bremsen, altså i det rolige, altså i det parasympatisk i dit nervesystem. Giver det mening? Det håber jeg. Er der flere spørgsmål? Hvis der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg sige tak for i dag, og god weekend, og håber, at I tager fat i mig, og får det her implementeret i jeres virksomheder.